mig og Lærke vil lave der No Mirror Makeup Challenge. yes, hvor hun har pind på øjnene, og hun skal lægge makeup på mig. Så nu Og tager jeg hendes bind kanal på. står nede i beskrivelsen. Okay, nu har jeg bind for øjnene. Så er hun klar. Gange 2, og jeg kan ikke se noget. Okay, hvor mange fingre er der her? Nej, du må ikke. Det er du klar? Okay, så vi starter med... Hvad starter vi med? starter med noget puder, fordi nu har jeg ikke lige fået min concealer med herovre. En puder fra en beautybox, Yes. som er sådan lidt gulagtig i det. Hold lige den der i den anden hånd. Du skal bare lige holde den. Og du lukker øjnene. Jeg skal nyse lige om lidt, hvis du bliver ved at lade det ved næse. Gille. Skal jeg prøve mig med din næse? Gille. Det er min pande. Gille. Ned under her. Godt. Så nu skal jeg Men du kan have mig helt skidt. noget blush på hende. Det er ikke den. Heller ikke den. Nej, der er en på, Lærke. Hvor? Det mener du ikke? Jo, der står... Nej, det er der ikke. Så er lige der bare. Her har vi en. Det er en blush, ikke? Ingen farve. Jo, det er en lyserød. Godt. Det er øjenskyg. Er der 4 forskellige? Nej, det her. Her er der 4 forskellige. Nej, det er en blush, det her. Okay. Godt, og jeg skal også bruge den samme børste igen. Og hvis du laver smiler sådan, bare sådan lige så stille sådan. Ej, nu har jeg mistet. Okay, hold os lige den her. En hånd. Ej, på forestille med mascara. Og så tager vi den lidt ud af. Og jeg skal lige sige, hun skal også lægge mascara på mig. Jeg skal lægge alt. Au. Og den anden kit. Og vi tager den også lidt op af der. Godt. Så nu skal vi have noget øjenskygge på hende. Hvor jeg bruger... Tandbørsten. Nej, den skal jeg ikke bruge. Hvad er det her? Det er en lille øjenskygge, vi skal bruge. Jeg skal bruge en børste. Har jeg ikke en børste med? Her. Den er så stor. Har jeg ikke en lille en med? Jeg skal ud. Sådan en lille sponges. Ja. Okay. Og lige tager den her farve, som er fra H&M. Meget lyserød. Ja. Enten så er det sådan en lille-agtig, eller så er det lyserød. Hold os lige den i din hånd. Og en lille sponge chip, vi har fået med. Jeg lukker øjnene selvfølgelig. Jeg håber faktisk, det her det bliver godt. Er det ikke meget godt indtil videre? Jo, vi skal lige sige, at vi skal lave en video på nettet bagefter. Nej, Og det er sgu da dit øjenbryn. Godt. Så skal jeg finde en anden. Jeg skal finde... Her har vi den lyserøde palette. Nej. Jo. Nej, den er grøn. Nej, den er... Den er lyserød. Nej, tig stille. Nu bruger jeg den lyserøde palette. For Det er grøn. Jeg ved, hvad der er lyserød. Du skal ikke sige noget. Den her. Det er åbenbart grøn. Nej, den er lyserød. Den er lyserød. Nej, den grønne har jeg slet ikke med. Jeg har 2 lyserøde med. Så vi starter med at proppe ind i inderkrogen her. Okay, hold den lige. Vi starter med at proppe den der ind i inderkrogen. Så vi lige op. Og så tager vi den der. Og prøver herude for at gøre det mørkere. Så det giver sådan lidt nuance, sådan ombre-agtigt. Nej, Lærke. Godt, nu skal jeg så have Ej, Lærke. nogle øjenbryn. Kan du se? Nej. Det er bare til at tandbørsten.
Tandbørste til at børste hendes øjne. Er nu helt beskidt? Ja, det skulle da meningen. Du tager den. Du skal ikke røre dit tandhår. Okay, så skal vi have noget farve i dem. Hvad? Jeg har sådan en lille en med. Er det den her? Nej, sådan en lille pint. Men har du ikke taget med, åbenbart? Nå, dem her. Sådan en. Jeg har den. Den er lyd. Nå, den siger ikke farven. Den her. Den tager jeg til hendes øjenbryn. Ved du, hvilken farve det er? Brun. Og det andet. Og så tager vi lige tandbørsten igen. Og børster lige hendes øjenbryn. Ja, nu får jeg en helt brun tandbørste. Så skal vi have en flydende eyeliner. Nej! Hvor er den henne? Den er lige der. Nej, det er mascara. Her. Nej, det er tandbørsten. Der. Oh. Jeg kan ikke se noget bagle. Det er helt mærkt. Det er jo faktisk bedre. Det er fordi, jeg sidder og strammer den sådan. Hvis du holder den her. Hvad? Nå! Og lukker øjnene. Stop, jeg skal lige finde noget af mit hår. Stop. Sådan. Det er så smukt. Så skal vi have... Hvad skal vi mere have? Nej. Så skal vi have noget mascara på. Hvor vi først bruger den her fra Miss Butterfly. Og give noget mascara. Nej. Det kigger lige ud. Nej, du ramte mit hår. Jeg er ligeglad. Du skal kigge lige ud. Det gør jeg også. På de nederste. Ej, nu ramte du mine fingre. Og på den anden. Og de nederste. Så. Hvad skal jeg med her? Jeg er ikke færdig nu. Nej, vi skal have noget med læbenød. Hvad er det? Det er lipgloss, tror jeg. Vi skal også lige bruge, jeg skal have sådan en læbestift her, fordi de giver sådan lidt farve nemlig. Jeg starter med at bruge en læbestift her. Jeg håber, at den er lidt rødlig en. Og så tager jeg og... Hvis du bare gør sådan her. Hvor er jeg henne nu? Okay, bare lav trutmund. Trutmund! Okay, der. Og så dupper vi den på. Og nede. Og så skal jeg have... Baglig, jeg kan ikke se noget. Det nej, hvad er det? Din kender bliver så fed. Så tager jeg den her lyserøde lipgloss. Sexy eller no. Og du laver igen trutteren. Stop i min Stop så! Du skal ikke tage din hage op af, hvor er det så? Godt, nu er jeg klar. Okay, film på mig nu. Okay. Okay, jeg siger klar. Ja. Du stak den op i min næse. Den der. Okay, vi skal lige have et lille overblik her. Prøv at se. Hvad fanden? Det var eyeliner. Det var den, der skulle til at bruge i øjenbryn. Nej, det skulle være deroppe. Okay, så her, der har vi noget lidt contour her. Bliver også den er ret fin. Og hun har stak den her op i min næse, kan jeg lige sige. Prøv at se. Her der har vi mascaraen.
Den er kommet ret fint på øjenvipperne, men sådan lidt rundt omkring her. Så har vi noget eyeliner her. Og så har vi noget lipgloss nede i min næsebor. Ja, og noget læbestift og lipgloss. Og så her, der har vi lidt... hvad er det egentlig? Det var noget deroppe. Nå, det var den. Det var faktisk den her. Jeg brugte en brune. Nej, du gjorde ikke. Jeg brugte sgu den her. Ej, har jeg lige smadret den med? Nu skal jeg fortælle dig noget. Og du har brugt faktisk den Nå, her til... farvel! Nej, Lærke, vi skal også